Det er da utroligt. Jeg har lige startet recordingen, og så kommer der igen sådan en lille luftig... Det lød mere som noget andet. Nå, men velkommen her til andet spil mellem Annihilato og Drafter. Eller som man måske bedre kunne sige, Drafter. Her på Scrap Station. Scrap Station, som er der lidt underligt... underligt formet map, som også er meget spændende osv. Med et lidt kedeligt tilesæt, synes jeg. Sweet roach of mine. Og her er det altså Annihilato, der starter her i top venstre hjørne i klokken 12 positionen. Og hans modstander Drafter her, som altså vandt sidste runde Drafter, spilleren, i klokken 3, halv 3 positionen her. Der er igen nogle sponsors, der lige skal reklameres med her. Wasalam reklamerer for synspunkt.com, coolskins.dk, jagtblog.com, headweb.com og snyd.dk. Jeg håber, jeg fik alle dk'erne og kommerne placeret rigtigt. Og det er bare super, at de har valgt at sponsorere denne turnering, så vi alle sammen kan se på nogle gode spillere, der spiller om gode præmier osv. Her er lidt underligt build fra Annihilato, der altså vælger at gå efter en en proxy barrack her, og går altså efter noget hurtig gas, så det bliver nogle meget, meget hurtige reapers, vi kommer til at se her. Og det skal altså scoutes ret hurtigt, hvis at der er nogen som helst chance fra drafters side, der skal eksistere. Her begynder Annihilato igen at pumpe SCV's efter en kort periode at være stoppet der på 8 supply, for at spare på pengene og for at kunne få for det her barracks hurtigere op. Her på drafters side, der går han altså også efter refinery. Jeg tror ikke umiddelbart det er for at få de her reapers til at counter, men det er nok for at gå det der marauder build, som han gjorde sidst. Men om det er nok, det ved vi ikke. Åh, det var tæt på, at drafter kunne have set det her flyvende barracks der, fordi at når det bliver hævet, så bliver det lidt nemmere at se jo. Men techlabbet her går ned, og det er altså før, at den her barracks over drafters base, den bliver færdig. Og det er altså den her SCV fra drafters side, der, når den kommer ind i basen, kan se, at der er noget galt. Fuldstændig totalt galt. Men han er altså ikke imod Annihilato her. Han er altså ikke imod en Cirque-spiller, så han skal ikke være bange for, at der lige pludselig kommer Cirklings løbende ind og tager hele hans mineral line. Skulle han altså ikke have noget i basen. Der ser Drafter det. Drafter skynder sig over i venstre side af mappet, skynder sig lidt tilbage, lidt forvirret der. Overvejer sine muligheder her. Han har et command center med en orbital command op. Det har hans modstander ikke. Så det bliver altså et mega fremspring i økonomi, han kan få her, hvis han altså kommer hurtigt nok ud. Men der kommer altså en bunker op. En bunker, et rigtig godt counter til det her Reaper Rush. Men her kommer den første Reaper, altså med en SCV i fronten. SCV'en, hvis den går ind og tager nogle af skuddene fra den her Marine, kan altså... kan altså nakke en masse af det, men den her Reaper tager altså nogle... Yes, det ser ud til, at SCV'en der går ned, Reaperen bliver skubbet væk. Reaperen her, som altså lige skal mødes af sin kammerat her, ser det ud til. De her to Marines venter altså herover på, at der skal komme en Reaper mere op, og har den her bunker, som de kan smide sig selv ind i. Der var der en SCV, der opdagede, hvor barracken den lå henne, og barracken her, den er altså en meget tidlig barrack, som... hurtigt vil kunne støtte sig det her Orbital Command, der er på vej op, men Draft har altså haft sit noget længere, og hvis han bare får en nogenlunde styrke op, så vil han kunne løbe fuldstændig over enden med Annihilato her. Annihilato, som allerede kan se sine problemer med det her build, han har altså, hvis jeg som en ærlig kommentator skal sige, virkelig store problemer der. Der kommer en barracks løftet op, flyver tilbage mod basen. Det ser ud som om han vil vende det her lidt fejlede rush til noget til noget godt ved at flyve det tilbage i basen og ligesom bruge det der. Det var også lige tide, fordi nu kommer de her drafters marines her. Man kan sige, at de her reapers kunne komme direkte ind i basen nu. Der er faktisk ingenting derinde. Hvis han var løbet direkte ind i basen nu, så kunne han have nakket alt muligt derinde. Helt masse SCV's, men han trækker sig fuldstændig tilbage og tænker sig at bruge de her reapers i basen, hvilket jeg synes er fuldstændig spild, fordi at han altså overhovedet, altså virkelig opgiver det der rush og trækker sig fuldstændig tilbage. Det er fordi han har set den her bunker, tror jeg, og han altså er bange for at komme direkte op i noget op i noget angreb her. Nu trykker jeg altså på de forkerte.
Ja, han har altså set bunkeren der. Han regnede med, at der var marines deroppe, og at der også var marines herhenne. Og så er det jo klart, så er der ikke særlig meget at gøre, men der var ikke marines deri, da han selv havde sine reapers derhenne. Så det var altså uheldigt, han ikke lige hoppede derop. Han kunne have nakket i hvert fald 4, måske endda 5 SCVs, hvis han var heldig. Og her har han altså smækket sin egen bunker lidt ned. Det var derfor, jeg gik fra hver base, sådan frem og tilbage fra baserne, fordi de ligner hinanden så meget nu. Bortset fra, at der ikke er så mange SCVs af en Annihilators base her. Det kan man altså tydeligt se på indkommende også, hvordan at... ja, det er egentlig ikke så tydeligt lige nu, fordi at der jo altså er de der mules, der spiker indkommende en gang imellem, men man kan se det på SCV-countet, hvilket virkelig burde sige noget om det. 26 SCVs i Drafters base, og kun 14 her i Annihilators base, som altså kommer til at lide noget under det her fejlede Reaper Rush der. Han fik jo faktisk ingen kills på de der, og han fik måske, hvad gjorde han? Nej, jeg tror ikke engang, han fik nogen kills på dem. Og der kommer der altså en Banshee, som altså i sidste spil virkede rigtig, rigtig godt for Drafter, og nu har Annihilator her heller ikke nogen Marines, han har kun én Marine, og det er altså ikke nok til at stoppe selv bare én Banshee der. Der begynder de her SCVs at gå ned. SCVs, som altså dør på to skud, to salvoer fra de her Banshees her. Det er altså meget, meget uheldigt for Annihilator her. Han tager rigtig mange skud der, og de der Marines er altså ikke nok til at stoppe det. Der kommer han med sin egne Banshees, og han skynder sig over mod basen for at ligesom gøre det op og gøre det godt igen. Men altså, jeg ved simpelthen ikke, hvordan han skal komme igen, fordi at der er altså Marines til forskel fra hans egen base, så er der Marines over i den her base, og de vil altså kunne stoppe ham. Han har heller ikke cloaking, så det var altså halvvejs research. Og Annihilator der, han siger GG, og det var altså den her best of 3, der går til Drafter, som spillede rigtig godt med de der Banshees, og som da han så det der Reaper Rush komme ind, så byggede han sig en hurtig bunker, og placerede sjovt nok ikke Marines i den, men brugte altså Marines der, hvor han regnede med, at sin modstander kom op, og bare det, at der var en bunker, det var nok til at skræmme hans modstander, Annihilator, væk fra den rampe der. Hvilket egentlig er en meget god skræmmetaktik der, Terror Tactics, Terror Doctrine, hvis der er nogen, der er